Så sætter du lydene sammen? Ja, det var det ene lyd, ikke? Ja. Så har jeg her. Så kan jeg lege med alle lydene her. Så kan jeg se de andre lyde. Prøv lige at tage på her. Det var det ene lyd, ikke? Ja. Så kommer der et andet lyd her. Nej! Den du har her? Jeg mener, lad være. Er det kun lyde herfra? Ja. Okay. Så kan man gøre det, at man kan forme lyde med den her, ikke? Så det kan du lige høre, hvad der sker. Så kan jeg lave, hvis du tager den lyd, du lige har hørt der, ikke? Ja. Så gør jeg sådan her. Fedt dernede. Ja, det er andre lyder, kan I høre det? Prøv lige at høre det. Det er sådan en måde, man kan lege med lyde på. På en intuitiv måde. Må jeg lige høre, hvad det var, jeg lavede? Så laver man en frase på den måde, ikke? Ja. Hvad bliver det brugt til? Jamen, du ved, det er leg. Nå, jamen, det kunne godt være, at det blev brugt. Altså, jeg laver nogle improvisationer. Ja. Altså, jeg arbejder med, jeg laver workshops for børn og unge, ikke? Ja. Og så laver jeg sådan, inviterer dem til at komme og fortælle en historie med lyd, ikke? Ja. Og det laver jeg meget af på skole og sådan noget. Ja, men vi kommer fra fritidshjem også. Nå, okay. Ja, ja. Så vi er bare på en lille tur. Ja, ja. Men der tager jeg ud og laver, og der kan man sige, at vi kan fortælle en historie med lyd. Og det kan være for eksempel en historie om en, der står på løbehjul og falder og slår sig. Så kommer der en og hjælper, og så laver man en scenesættelse af det. Og så jeg bare laver det sådan med smartphone, så hver spiller får en smartphone hver, og så kan de styre hver sin lyd. Og så bevæger de sig rundt i en firkant, jeg bare laver en firkant, som er sådan en scene. Og så laver de faktisk en fælles improvisation. Og så kan jeg også have animation til, så plejer jeg at lave sådan et, du ved, en skærm, og så ja. Har de lavet nogle tegninger, og så får vi dem op på skærmen, og så bevæger tegningerne så også rundt. Så, ja. Så det er sådan en... Men det lyder da spændende. Det hedder Phonocollab. Jamen, vi skal jo til at arbejde meget med elektroniske medier. Okay. Så. Jamen altså... Så jeg skal jo lige have dit presse og sådan noget. Ja. Men jeg kan også notere, fordi så kan jeg skrive til dig. Ja. Jeg skulle bare lige finde en stræk. Jeg ville ikke tage noget materiale med eller noget. Jeg skulle bare ned og lege. Jeg sidder og skriver ind til mig. Jeg bliver altså kold. Jeg sidder og skriver e-mails og har det. Men det lyder spændende. Altså, smålerne er ikke til at få fat i nu, fordi vi er kold. Jamen, vi er livet her i princippet heller ikke. Nej. Jamen, altså, vi er så forvirret rundt på gulvet. Nå, hvad hedder du? Jeg hedder Jack. Ja. Jeg vil bare have min mail adresse. Yeah. Det er jan63@live.dk. Ja. Simpelthen jan. Og hvor kommer du fra? Hvad hedder det? Det hedder Festningen. For at være helt klog. Bare ligesom en fest. Ja. Ja, I har en fest, simpelthen. Det... Jamen, var det med æg, så var der nogen, der siger, æg nej, så er det jo en borg, hvor vi lukker børnene ind. Ja, jeg er med. Ja. Vi byder det op med det. I har I heddet med æg før? Nej, nej, det har vi. I startede benhårdt konceptuelt på æg, så det blev til. Ja, men vi har så, hvad hedder det, vi har både, vi er to fritidshjem, der har stået sammen. Den ene hed Dansk Borg, og den anden hed Tankebar fra, da man havde i, hvad var det? Det var et fængsel. Var det ikke det, eller? Jo, man havde slaver der. Ja, nej, det er rigtigt. Ja, det der. Ja, nu er det. Bedstingen kunne sgu da ikke være med en tankebar og dansk på en af vores kolonihavne der. Ah, okay. Og vi har lige sat fritidshjem med over 300 børn. Okay. Det samme der. Vi skal få noget nyt til dem hele tiden, og så har vi fået godt ud i ørerne, og vi skal lave noget med elektroniske medier. Jamen altså, det er mit speciale, kan man sige. Ja, ja. Men det eneste er bare finansiering og sådan noget. Så jeg plejer jo at gå via huskunstnerordningen, men den er jo, der er deadline meget snart. Ja.
Men ellers så ved jeg ikke, om I har penge til sådan noget. Altså, det ved jeg heller ikke, og hvis jeg tog hjem og spurgte noget, så vidste de det heller ikke. Nej, der er så meget. Det er derfor, jeg er træt af at sidde på mit kontor derhjemme, og så skrive ansøgninger, fordi der sker ikke noget. Ja. Der er simpelthen gået koldt. Men lige nu er der totalt problemer. Fuldstændig. Men altså, jeg kunne sagtens forestille mig, at vi kunne få sådan noget ind, i stedet for alle de der andre sorteprojekter. Jamen altså, jeg laver noget, der kombinerer bevægelse, lyd, fortælling, animation, leg. Altså, det er meget legebaseret. Det er meget, altså, børnene er deres egen herre i det. Det er sådan, de får en ramme, og så siger jeg, her kan vi gøre, hvad I vil. Jeg har en idé. Prøv at gøre, som jeg siger nu, og bagefter så finder I på noget selv. Altså, det er meget sådan, og jo, så det program, jeg har lavet, det kan I beholde og bruge. Altså, det vil jeg rigtig gerne gøre mere af. Så det bliver det brugt. Her, når vi ikke engang har fået ro på alt det her, og skole, der står på, så kontakter jeg dig lige. Jamen, jeg skriver til dig. Ja. Så kører det bare. Ja. Fedt. Og så lige bare kort skrive, hvad du kan lave, så jeg kan fange. Jeg laver en info i dag, så kan du jo høre, hvad det var, jeg lavede. Så har du været med til at se processen, for ellers så lyder det nok meget mærkeligt. Du må bare få det kastet i hovedet, men nu kan du se det lyde herfra, og det er simpelthen lavet på stedet. Ja.